Anna Ancher har malet en begravelse. Det foregår i et privat hjem. Kisten er stillet op, og de nærmeste pårørende og venner og bekendte er forsamlet omkring kisten og lytter til præstens ord. Det er en meget stilfærdig og neddæmpet måde at skildre døden på. Vi bemærker selvfølgelig kisten, og vi ser alvoren, men det meget fine lys, der er i billedet, lægger ligesom et forsonende lag hen over den sørgelige begivenhed. Måske er det typisk for danskere, at man ikke sådan vil konfronteres direkte med døden, men at det ligesom neddæmpes af de voldsomme smerter, er der ikke rigtig plads til. Anna Ancher malede selv motiver, der var knyttet til hjemmet, der hvor hun levede selv og havde sin hverdag. Og det her det er altså et af de sørgelige motiver, ellers var det mere hverdagens forskellige huslige gøremål, der optog hende. Det bliver opfattet som mere typisk for en kvindelig maler at vælge den type motiver. Og på den måde er der rigtig langt fra, hvad Anna Ancher malede til de motiver, som Elisabeth Jacob Baumann fandt.